Denne uges udsendelser er sponsoreret af KFZ Service Dag. Svend Wienke blev af mange betegnet som evnesvag, men Svend har klaret sig udmærket igennem livet og er faktisk et godt og et glad menneske. Alle mennesker har stærke sider, og det gælder også Svend. Han har gennemgået meget i sit lange liv. Hvad fik du tid til at gå med sådan, Svend, nu, når du var 80 og et af Aukilden med? Ja, så spiller jeg spiller meget musik og går rundt op i gården og snakker med folk. Ja. Og bilder dem en hel masse ind. Ja, det ved jeg ikke, men... Ja, du kan jo også tysk, fortælle mig her, da vi kom ind ad døren. Jeg kan tysk. Ja. Ja. Så du skal ikke sige, at du er Ich sprechen sehr gut Deutsch, men ja. Ich kann nicht so længe bleiben ved. Nej. Aber ich habe einen guten Humor. Ja. Und ich kann singen und spielen. Ja, det lyder godt. Jeg tænkte på, da du så kom tilbage her til Aabenraa igen, da du har først været oppe i Jylland og over ved Esbjerg og så videre. Hvad med dine forældre, så har du så kontakt til dem? Ja. Og det gik godt ved at komme tilbage her til så? Ja, sådan. Ja. Min far, han er jo banket med mig. Har han også det? Han er tusk og banket med sådan til en nabo, hvor det er en skil ham af. Han er banket med. Ja, det er ikke sjovt. Og ved du hvad? Nu skal jeg fortælle jer en ting. Ja. Til min ude i forsamlingshus, Ja. det holdt min 70-års fødselsdag. Ja. Og der var vi alle samlet. Og hele familien og nogle andre, hvad jeg kendte, de var med til fest. Ja. Og så fik jeg en hel masse penge. Ja. Og dem ville min far have alle sammen. Nej. Jo. Men han fik dem med. Godt. For min søster, hun var vaken. Din søster? Det kan du tro. Min søster nede fra Frøslev, hun var vaken. Ja. Du skal fandme med have Svends penge, det er hans. Netop. Han var en rigtig sluppet med. Ja. Ikke ved de andre. Nå, det var da Nej. mærkeligt. Og hvis det var noget, der havde lavet akker herhjemme, så fik jeg skyld. Uanset om det var der eller ej? Ja. Hvor mange søskende har du da? Ja, vi var 5 drenge og 2 piger. Og den ene bor i Frøslev? Ja, den ene. Og den anden søster, hun bor helt lav i Helsingør. Nå. Og hvad med de andre søskende? Ja, så har jeg en bror, der bor i Rødkrog. Ja. Ja. Har du kontakt med den Mulle så? Og så har jeg en bror, der er uledt mur, han bor i Grenå. Har du kontakt med den Mulle så? Ja. Ja. Men mest med hende nede i Frøslev? Ja. Ja. Hun kommer af til at kigge. Hun er en god søster så? Ja. Ja. Hvad skal det nu ske i resten af dit liv? Hvad har du af planer sådan? Har du nogle Et specielle navn. planer? Nå. Du ser alle en avis, når du ikke kan løse eller sådan der. Du kan da se et billede i hvert fald. Ja. Og det gør du vel også? Ja, det gør jeg da. Ja. Men da vi kom Hver ind... torsdag, så kører jeg billedblæs, så kan jeg se, hvad der kommer i fjernsyn. Og så kan jeg se billeder og... Jo, hvad det var. Lidt kan du alligevel følge med, Ja, så. ja. Det er jo sket sig til, at du slet ikke kan følge med. Det kan du godt. Ja, sådan lidt. Ja. Men du nyder tilværelse her i lejlighed, og så ser du fjernsyn og sådan lidt, og giver en tur en gang imellem. Ja. Det er det, du får tid til at gå med. Ja, og det er musik, dog. Ja. Det er mit et og alt, dog. Det lyder godt. Hvad spiller du så? Jeg spiller keyboard, Og hvad med? og den her mundharmonika. Hvad er det for noget? Kan du vise for den? Ja. Lad os se, hvad det er. Ja, en mundharmonika. Den kan du også spille over. Ja, det tror jeg. Kan du noget også så? Nej. Men du Jeg spiller spiller- bare derude. Ja, men jeg kan alle melodier ud af hovedet. Rump og stump. Lad os høre. Ja, nu skal jeg spille den. Ja.
Men du er jo professionel, Svend. Jamen, det er du. Du skal da, er du ikke med i et orkester eller noget? Nej. Hvad med Åben Rå Brassband? De kunne da bruge dig garanteret. Jeg spiller også for dem om når de er hele by. Det lyder godt. Ja. Det er da alle tider. Spiller ikke godt, da. Du spiller rigtig godt. Det må jeg sige. Ja. Det er lavet for ham. Tysk musik, nu. Hvad? Nå, det var det, for du spillede. Tiroler Holstagerbo om du, den er god. Skal vi have den? Den skal vi lige have, for den kan du over et. Hvad snakker du? Gut nicht. Ja, vi kan bare det kram det, du. Jeg har aldrig hørt navligens. Det er så flot, så flot. Det skal der bruges lidt med. Du må da i gang forskellige steder, jo, hva? Og spille lidt med. Ja, det må vi se, om det kommer nu, jo. Kan du få luft nu? Ja, det er ingen problem. Det lyder godt. Og så spiller du også på keyboard, sagde du? Ja, Hvor har du det henne? det her det er inde i sangværelset. Det var da fantastisk, at du er så musikalsk. Ja. Ved du hvad, 80 år, Ja. det skulle man ikke tro, Svend. Nej. Og det er bare om at køre det ud af og blive ved. Ja. Og selvom du har oplevet en hel masse skidt i din tilværelse, Jamen, så har du det... oplevet noget godt. Ja, Og heldigvis for det. nu skal jeg fortælle dig noget. Jeg fik den første mundharmonika, da jeg var 6 år. Ja. Der fik jeg den første mundharmonika, så sagde min far, nu skal du lære at spille sådan en som den her. Ja, så jeg til min far, det kan du sagt sige, for du kan jo. Jamen, det kan du også lære. Så gik jeg op på lavet, og satte mig hen over seng, og så tog jeg min lille mundharp frem, og så prøvede jeg. Så gik det et kvarter, så kom jeg ned til min far, så sagde han, Tøster, kom allerede ind nu. Ja, for ved du hvad? Ved du hvad, far? Ved du hvad jeg kan? Nej, jeg kan allerede spille lille PDR-kop. Nej. Ved du hvad han så så? Så kom alle melodier, og det gør de. Rumperstump, du. Det er noget, det er alle mennesker i Danmark, det kunne komme fast. Jeg kan alle melodier ud af det, det må vi sige for noget, så kan jeg spille dem. Er det mest sådan lidt ældre genre, eller er det også lidt nyere musik, du kan spille? Ja, jeg kan spille alt. Alt! Du er måske interesseret i oldslagsmusik? Ja, Også ny moderne? ja, det er lige meget. Danstop og sådan noget? Ja, det kan jeg jo. Ja. Hvorfor kan jeg. kan du det fra dig? Kan du Hvad? danstop? Kan du en af de nye? Nu skal jeg spille, ja, et helt ny, men den er ikke så gammel. Nu skal jeg spille en melodi, og den her Børge og lille Lasse, Karl Hermann og jeg. Nu skal I lige bare høre.
skulle snart klappes, det er jeg. Jeg kan se, du rykker. Kan det passe? Ja, en gang om det. Og så holder du det så frisk? Ja, men jeg har aldrig røget noget kugen, men jeg ryger cigaretter. Nej. Det er skidt med det. Det er da hyggeligt, Ja. du har så et godt humør. Ja. Fordi man kunne godt forvente, Svend, at når Ja. du har oplevet så meget skidt, at så var din humør godt. Ved Men du det er hvad? godt. Ved du hvad, nu vil? Nu skal du bare have, nu vil jeg spille melodier. Ved du hvad den her? Nej, Den her fra Halifax til Lloyd. Kan du den? jeg bor i Lloyd, jo. Ja. Det hedder den nu bare, men det kunne lære jo. Inden vi slutter, så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad skal der ske fremover for dig? Har du nogle planer af et Nej. eller andet? Overhovedet ikke. Du tager bare den ene, der var i gang. Ja. Det er lige godt. Men jeg snakker meget med en, der hedder Tove Larsen, du. Ja, Og hende har vi jo kendt fra. borgmester, ja. Ja, du. Og Jørgen Widdel. Når du snakker meget med dem. Dem snakker jeg jo med. Ja. Og venner møde. Hvad fortæller du dem? Ja, nå, er det har det godt? Det lyder godt. Og hvis jeg siger Jan Købke Christensen, så siger jeg goddag. Ja, så er den med ved det. Det lyder godt. Men du skal i hvert fald have tak, Svend, for det vi måtte møde dig. Ved du hvad? Nu vil jeg lige spille den sidste, og det skal I høre.